Og om lidt tæller jeg fra 1 til 3. Og når jeg når til 3, så vil det blive suget ind igennem billedet og lande i den situation foran det her hus, som du har beskrevet. 1, 2, 3. Vær der. Du står nu foran det her hus. Inde i billedet. Hvis du kigger dig lidt omkring, hvad ser du så? Jamen, jeg tror, det er mig, der løber frem og tilbage og prøver at få folk til at hente vand. Okay. Der er rigtig mange mennesker, der skriger. Ja. Så bare prøv at fastfryse den her situation et øjeblik. Og jeg vil bede dig om at trække dig lidt ud fra dig selv, ud af din krop og se dig selv udefra. Ja. Prøv at starte med at kigge ned på dine fødder. Hvad har du på fødderne? Jeg har bare tæer. Du har bare tæer. Så vend blikket op af dine ben og din krop og se, hvad du har på. Jeg har en lysrød, eller lys, ikke lidt rosa lys kjole på. Ja. Der er lang. Okay. Og den er våd og beskidt, eller lidt beskidt. Ja. Er der nogen sådan særlige ting på den her kjole? Er der nogle flæser eller noget andet mønster? Der er nogle flæser og lidt blonderagtig. Ja. Men den er sådan lidt tung i det. Okay. Hvis du så lader blikket vandre op til dit ansigt og dit hår. Har du så langt eller kort hår? Jeg har langt hår, men det er sat i sådan en eller anden form for flætning bag til. Ja. Jeg er mørkhåret. Og det er mørkt hår. Godt. Så ud fra det, du har fortalt, så beskriver du dig selv der som en kvinde. Ja. Ja. Er der nogen andre sådan særlige kendetegn ved dig? Jamen, jeg er sådan lidt en opstoppernæse og er så meget slank og en stram kjole og stram henover livet og brystet. Ja. Jeg er sådan lidt bleg. Okay. Forestil dig nu, at der dannes et landkort foran dig. Det kan også være en globus. Hvor det land, som du befinder dig i, det bliver fremhævet. Hvad er det for det land, du befinder dig i? Ja, jeg tror, det er USA. Ja. Hvis du prøver at zoome ind på kortet her af USA, så vil du opdage, hvilken stat du er i. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Nej. Men jeg tror, det er sådan noget Georgia eller andet. Okay. Og hvis du kan zoome endnu længere ind, så vil du måske kunne se, hvilken by du befinder dig i. Jeg ved ikke, om byen ligger der, men det er sådan noget Winnipeg i nærheden af eller et eller andet. Mm-hmm. Ja. Godt. Prøv at kigge op i skyerne. Og forestil dig, at der står et årstal deroppe. Hvad er det for en årstal? – 1867. Godt.
Læg mærke til, at der er nogen, der kalder på dig ved dit navn. Hvad er det for et navn, du hører? Charlotte.